Nå, skal vi kigge nærmere på London? Ja. Netto ATP Finals, der starter på søndag. Det er jo med Djokovic og Federer, som de helt store favoritter. Er der nogen, der kan røre dem, tænker du? Ja, det er der. Den ene pulje består af Djokovic, Zverev, Isner og Cilic. Ja, man kan sige, som du siger, så er det jo Djokovic og Federer, som er de store favoritter, ja. Og som jeg tror er der, ja, det ligger du i det. Jeg er favoritter til at vinde turneringen. Men det siger sig også selv, når du snakker om 10 af de bedste spillere, altså top 10, der er kommet et par afbud desværre med Nadal og med Del Potro. Ja, desværre. Det havde været sjovt, hvis de havde været med også, ja. I topform, så havde det været endnu sjovere. Ja. Men det er trods alt top 10 spillere, samtlige af de spillere, der står der, så kan alle slå alle et eller andet sted. Det er jo indendørs turnering, og så ser jeg måske Djokovic en lille smule tougher, men det er kun lige lidt, og det er egentlig bare fordi det er indendørs. Havde det nu været en grusturnering, så havde det måske været Federer haft problemer med team, men indendørs, der er Federer lidt større favorit mod team, end yeah. ville have været på en grusturnering eller udendørs hardcourt for eksempel. Ja, Federers gruppe består af ham selv, team og Kevin Anderson og Nishikori, der er rykket ind. Ja, og Djokovic har Zverev, Isner og Cilic, ja. Og der kan man sige, han åbner med Isner på mandag. Ja, og Isner er jo livsfarlig for alle, når han kan spille sådan, så, når han server sådan, som han gør. Så er han jo ikke til at røre. Men jeg tror, at Djokovic kommer til at serve for godt, og returnere for godt, ja. Og lave for gode passerslag, og være for stabil til, at han taber til Isner, tror jeg. Ja. Zverev og Cilic til gengæld, hvis de spiller op til deres bedste, så kan de også godt slå Djokovic. Cilic har bare ikke nerverne. Nej, det er jo på dagen, altså hvis han rammer alt, så behøver han ikke at få nerve på. Nej, det er rigtigt. Når han rammer de der dage, hvor han rammer det hele, ja. Så er han altså svær at kontrollere for dem alle sammen. Så han har potentiale til at slå alle i turneringen. Og det er jo det, jeg lidt ser i Djokovic's halvdel. Der er et par stykker, som har potentiale til at slå alle i turneringen. Ja. Hvor jeg synes ikke, at Federers pulje ser jeg ikke vinderne af turneringen i den pulje, sådan ud fra hvad vi ellers kender til dem i løbet af året, men altså, de er jo top 10 spillere, så Kevin Anderson og Nishikori. Selvfølgelig kan de vinde turneringen, men jeg ser bare ikke som, jeg ser de andre som lidt større favorit. Ja, Anderson indendørs i det her selskab. Ja, men man skal passe på ikke at undervurdere Anderson, når han kan gå i finalen i Wimbledon på den serv, som han havde, og slog faktisk Federer derovre, ikke? Ja. Så skal man ikke undervurdere. Men hvis vi skal have to videre fra Djokovic gruppe, så hvad siger du så? Hoved på blokken. Djokovic og Jamen, jeg ved ikke, om Zverev er 100%, fordi jeg synes, det var lidt mærkeligt, at han tabte så stort til Khachanov. Ja, det var voldsomt. Så jeg ved ikke rigtig, om han trækker på en skade. Men normalt ville jeg jo sige Djokovic-Zverev, men det kan lige så godt blive Isner. Så det er Djokovic, og så Zverev er det Isner. Det tør jeg næsten ikke sige, fordi jeg ikke ved, hvordan de er rent fysisk. Og så for Federer, jeg synes, den er svær. Jeg synes virkelig, den er svær, den der. Federer videre. Han er vel aldrig røget ud af gruppespillet, er han det? I sæsonfinalen. Det tør jeg ikke. Det tør ikke hvis han har været frisk. Og så kan vi slå platter kroner om de andre. Jeg ved det faktisk ikke. Den synes jeg er svær. Nishikori har vist meget god efterårsform. Ja, hvis jeg skulle sige et eller andet, så ville jeg nok sige team. Team? Ja, men det kan lige så godt blive de andre. Det er nu har jeg så det først lige herinde, hvis vi skulle til at stå. Så jeg må indrømme, jeg ikke sidder og analyserer på det, så I skal ikke... Ja, den skal jeg lige tænke lidt over, hvis jeg skal have hovedet på blokken. Men lige nu, hvis du siger, at jeg skal tage en beslutning, så Federer og team. Men, Tør du byde ind på en endelig vinder? Djokovic. Nu var han jo ikke med sidste år. Ja, jeg tror, Djokovic vinder. Storregeret i London. Ja, jeg tror, Djokovic vinder, ja. hvis du skulle sætte sådan. Til gengæld så han meget, meget slidt ud i finalen i Paris, så hvis han er syg og slidt... Ja. Jamen, så kan han ryge i gruppespillet. Men tænker du ikke, at det var måske en reaktion på, at han skulle klare sig godt for at blive nummer et, så pludselig så melder Nadal afbud, og så havde han den der nummer et, så det var den ligesom hjemme. Jeg tror også, det var ligesom, så røg den motivation, han havde i slutningen. Og så ville han gerne lige have sejren over Federer med i semifinalen, og så var det svært at hele tiden. Ja, jeg tror også, ja, og så havde han måske lidt halssygdom i kroppen, og slidt, fordi han har spillet to lange 60-kamp i træk og sådan noget. Så der var 2% der, 2% der, 2% der. Så jeg tror, at han når at restituere en sæsonfinalen, og jeg tror også, han vinder sæsonfinalen. Og det er som sagt på søndag, den starter. Man kan følge turneringen hele ugen fra London. Og så er det ellers bare at sige tusind tak herfra. Tak fordi du kom, Kenneth. Tak fordi jeg kom til dig. Det var hyggeligt. Tak fordi I kiggede med.